er det noget med, at pædagoger tjener faktisk noget mindre end, end en skolelærer, for eksempel? Ikke? I starten af 30'erne, eller? Jeg tror, det er lige deromkring. En sygeplejerske, det plejer man jo nogle gange at sammenligne med en politibetjent. Ja. Det er jo primært mænd, så alene af den grund kan det være, at det er lidt højere end en pædagog. Hvad hvis vi gør sådan her? Ja. Altså, vi siger politibetjent, ja. Murer, diplomingeniør. Ja. Så ja. Muren ligger lidt over politibetjent, ja. Eller hvad? Ja, det tror jeg faktisk meget rigtigt. Og vi kan også lave kønsfordelingen nu af... Det kører, altså mændene får lidt mere, ikke, end kvinderne. Så er det pædagogen med legoklodser og en unge i hånden her. 28.400. Så vi er altså hernede, hvor vi regnede med at være. Ikke? Sygeplejersken. 29.300. Nu er vi helt sådan, yes, hun tjener mindre. Det er jo lidt ærgerligt. Vi får bekræftet vores fordomme, ja, og det fejrer vi her. Det er rigtig godt. Socialpædagog. 28.700. Ja. Det er mærkeligt, det der med at tage sig af børn. Jeg tror, der er mange, der tænker, at det kan alle jo. Ja, det bliver vægtet mindre end at tage sig af noget håndgribeligt. Jeg synes jo, det er så vanvittigt, at vi i et land, som i den grad ryster sig af at være ligestillingsforkæmperen, alligevel værdisætter det arbejde, som historisk er blevet udført af mænd eller af kvinder, markant lavere end det arbejde, som historisk er blevet udført af mænd. Der er nødt til at være nogle penge. Altså staten og kommuner er nødt til at have nogle penge, hvis man skal kunne værdisætte det at være i omsorgssektoren. Altså kernetropperne i den danske velfærd. Det er jo sjovt, fordi der er jo så stor... Altså danskerne er jo så glade for de her... Altså er så glade for pædagogen, er så glade for sygeplejersken, er jo fuldstændig afhængig af dem, for at kunne få sit liv til at fungere. Men når det så kommer til lønningsdag, så halter de bare bagud. Og det går jo ikke, fordi det giver jo færre penge her, men det giver også færre penge i alderdommen. Mm.